Hvor er kisseren? Hvad filmer du? Har I ikke set Mit liv som Bent? Og han filmer alting. Der. Jeg er kold over på det her film. Så er Borgøjserne flyttet ind. Skal vi... Skal jeg tage kikkerten i min taske? Der er ikke stort smil til den film. Sagt til Brian, skal rydde om. Hvor er han henne? Kan du ikke huske det der i Norge, Allan? Vi kører rundt mellem de der grantræer. Kører rundt om det samme træ i 20 minutter. Kan du ikke huske det? Nå, der er du. Jeg tror ikke, der er så mange andre, der Meget sjovt, man lige får